Og så Dan Jørgensen kommer ind for højre, som imbecil fodbold med et ansigt tegnet på det, og nedlægger en lov, bruger tid og kræfter på en lov, der skal beskytte dyr, der i forvejen er beskyttet for at lave symbolpolitik. Jeg kan ikke holde det ud. Samtidig med, at man imod væk ikke har noget problem med at løfte en lille grislingeårne ude i stallen og klippe nosserne direkte af den, uden nogen som helst former for bedøvelse Så går man mere op i, om et ud af en million dyr føler sig krænket, fordi at en mand stiller sit forsmåede lem ind i en malkeko, som man i forvejen har hele armen op i røven på, når man skal inseminere det. Har du nogensinde set, hvordan en ko bliver insemineret, Rasmus? ja. Har du det? Ja. Det ser voldsomt ud. Er vi enige om det? Ja. Det ser voldsomt ud. Ja. Det ser ud som om, at dyrlægen er i gang med at lede efter et ur, han har tabt ind i koen. Ja. Hele armen er inde i koen. Ja. Og hvad siger koen? Den siger mu. Og når den går ud på græs, så har den glemt det hele. Mm. Og tro, at det her, det kan være et problem. Nej, jeg kan ikke holde det ud. Må jeg lige sige noget? Jeg kan ikke holde det ud. Mm. De Må... står side om side vores kyllingers fødder et så af i roerierne, fordi de står i deres egen ammoniakfyldte pis og lort. Og det samme med svinene, der har liggesår, fordi de står buret inde i trammer. Og så laver man, gud hjælp man, for ikke at tale om al den antibiotika, som de er fyldt op med. Okay. At man er, hvis man er antibiotika i det her land, så kan man jo fandme ikke engang spise en flæskesteg sandwich, uden at få det dårligt. Og så kommer man ind og laver symbolpolitik og bruger tid og kræfter og embedsmænds tid og kræfter på at få at forbyde dyre sex. Mm. Jeg kan ikke holde det ud. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere! Det er også derfor, jeg spiser økologisk. Altså, udelukkende. Hvorfor? Hvad? Øh... Hvad er det, du siger? Nå, det der med, øh, med, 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 med hønsene der, der står i deres eget øh, Ja. og lort. Ikke? Altså, det synes jeg simpelthen. Åh, men altså, at gøre og gøre det her under påskud af at være dyrevand. Hvor her bevares. Han er et skvat. Et skvat så voldsomt. Ja, men vi er enige om, at dyreseks ikke er okidoki. Jeg er bedøvende ligeglad. De er jo i forvejen beskyttet af dyrevandsloven, som siger, at man ikke må gøre dyr for ja. Det gælder åbenbart ikke, at de ikke må stå i deres eget pisserlort og, og have byller over hele kroppen, fordi de aldrig rører sig og bliver bonget op på medicin for, at de kan blive store og fede. Og i øvrigt, bliver kastreret til højre. Har du set, hvordan man kastrerer en smågris? Ja, man tager, man ja. løfter en gris op, ja. som netop er blevet født. Så tager man det, der ligner en cigaretskiver en mm. og så klipper man testiklerne af den. Ja. Jamen, det er praksis, det her. Ja. Er du klar over det? Ja. Og så bekymrer man sig om det meget lille fortal af mennesker som går i seng med et for ja. Og oh, hvad så? Så lad den da have deres perversion. Jeg er sgu ligeglad. Den jeg... her form for moralisering, det er ikke til at holde ud. Men Kirsten, må jeg lige komme med noget uh, helt stille og roligt? Konstruktiv... Ja, det gør mig deprimeret. Det, det er konstruktiv kritik, det Jeg har det aldrig troet, at jeg muligvis vil tage til Schweiz for at tage mit eget liv. Men jeg vil være der.